Vi har set, hvordan man med en forespørgsel kan udtrække data fra en tabel i en database. Denne video viser, hvordan vi med en grupperingsforespørgsel kan lave beregninger på de data, vi trækker ud. Vi arbejder videre med databasen med data om kommunalvalget i 2017 og også med tabellen kandidater stillinger. Her er der for eksempel felter om kommune, listenavn, køn, stillingsbetegnelse og personlige stemmer for hver eneste kandidat. Jeg vil først tælle op, hvilket job en kandidat typisk har. Jeg opretter en ny forespørgsel ved at klikke på Opret og Forespørgselsdesign, og jeg tilføjer kandidater stilling til min forespørgsel. Navnet på jobbet står i feltet stilling, så jeg starter med at trække dette felt ned i min forespørgsel. Og fordi det er en grupperingsforespørgsel, jeg er i gang med, så trykker jeg på sigma-tegnet. Det står lige over ordet totaler i værktøjsbåndet. Har man brugt Excel, så ved man, at det også er det, der står for sammentællinger her. Nede i gitteret kommer der nu en ekstra vandret række, hvor der står total til venstre. Og for hvert felt, man trækker ned, vil der stå grupper efter. Kører jeg nu bare forespørgselen ved at trykke på udråbstegnet, så sker der dette. Vi ser alle stillingsbetegnelserne, men vi ser dem kun én gang hver. Og frem for alt, vi mangler information om, hvor mange der er hver slags. Så vi skal tilbage til designvisning og arbejde videre på forespørgselen. For at få det her til at virke, så skal jeg trække et felt mere ned, et jeg kan tælle på. Jeg kunne tage det samme felt en gang til. Men gør jeg det, opdager jeg ikke, hvis der er poster, hvor der ikke er oplyst en stillingsbetegnelse. I Access er det vigtigt at tælle på et felt, der er udfyldt for alle poster, så jeg vil hellere bruge kandidatnavn end stilling. Jeg er nogenlunde sikker på, at kandidatnavnet er udfyldt for alle kandidater, og på den måde vil vi også få at vide, hvor mange stillingsbetegnelser, der eventuelt mangler i tabellen. Jeg kunne nu slette det felt stilling, jeg lige trak ned og tilføje kandidatnavn, men jeg kan også ændre det på en smartere måde. Jeg klikker på pilen ved siden af feltnavnet, og nu ser jeg så alle feltnavnene, og her vælger jeg kandidatnavn. Grupper efter skal ændres. Jeg vil jo se en sammenstilling, så jeg vælger antal. Og endelig vil jeg det sorteret, så jeg får de jobber, der er flest, der har øverst. Jeg vælger faldende, og jeg kører min forespørgsel. Øverst ser vi, der mangler stilling for 954 kandidater ud af de 2.554. For dem, vi kender stillingen på, er de mest almindelige pensionist, selvstændige, studerende og lærer. En grupperingsforespørgsel kan selvfølgelig sagtens kombineres med kriterier. Lad os prøve at se, hvor mange forskellige typer lærere vi egentlig har i data. Jeg skifter til designvisning og skriver i feltet med stilling et kriterie. Jeg skriver lærer, men jeg staver det L-E-R-E, og det gør jeg, for jeg vil gerne være sikker på, at jeg får det alle med. Det er ikke sikkert, at alle er stavet rigtigt. Og så gør jeg også det, at jeg trunkerer det. Jeg sætter en stjerne foran og bagved. Og det betyder altså, at lige meget om bogstaverne L-E-R-E står forrest eller midt i eller sidst i et ord, så får jeg det med på den her måde her. Jeg kører min forespørgsel. Vi ser, at der er mange typer lærere. Der er også både lærerstuderende og pensionerede lærere, og der er mange alternative måder at stave til lærer på. Vi ser også, at vi ikke uden videre kan konkludere, hvilket job flest kandidater har. For det første er der mange, hvor vi ikke kender jobbet, og der er mange forskellige måder at skrive det samme på. Før vi kan lave en optælling, må vi i givet fald rense data og ensarte betegnelserne. Nu vil jeg beregne et par andre ting. Jeg skifter til designvisning. Jeg sletter kriteriet og ændrer stilling til køn. Jeg vil nemlig tjekke henholdsvis hvor mange mænd og hvor mange kvinder, der er opgjort i data. Resten lader jeg være, som det var. Vi skal stadig bruge et felt til at tælle på, og tallene skal stadig være sorteret faldende. Jeg kører forespørgselen. Det viser sig, at der er lidt mere end dobbelt så mange mænd som kvinder blandt alle kandidater. Denne beregning var bare en simpel optælling. Vi fandt et antal. Nu vil jeg have access til at lægge tal sammen. Lad mig se, hvor mange stemmer, der gik til henholdsvis mænd og kvinder. Jeg skifter til designvisning igen. Jeg trækker feltet stemmer ned og ændrer grupper efter ud for stemmer til så. Jeg vil altså lægge alle stemmer på kvindelige kandidater sammen, og det samme med alle stemmer på mandlige kandidater. Jeg kører den og ser resultatet. Nu vil jeg se nærmere.
på de kandidater, der blev valgt. Først gemmer jeg den her forespørgsel. Jeg klikker på diskettesymbolet og kalder den kandidater, køn, stemmer, grupperet. Det er vigtigt, at man bruger nogle sigende navne, når man gemmer noget. Navne, der giver mening. Jeg lukker den og opretter en ny forespørgsel. Den nye forespørgsel skal være en næsten komplet kopi af kandidattabellen. Jeg vil have alle felter med, og det kan gøres på en smart måde. Jeg tilføjer først tabellen, så dobbeltklikker jeg på titlen. Nu bliver alle felter markeret. Jeg tager fat med min mus i det markerede og trækker det ned i gitteret og slipper det. Nu er alle felter på plads i samme orden som i tabellen. Jeg vil dog ikke have en helt nøjagtig kopi. Jeg vil nemlig kun have valgte med, så jeg indsætter et kriterie not 0 i feltet, der hedder valgte nummer. Og det gør jeg, fordi der i tabellen kun er skrevet et tal i dette felt, hvis den pågældende kandidat blev valgt. Så ved at skrive not 0, frasorterer jeg altså alle dem, der ikke blev valgt. Nu kører jeg den igen og gemmer den under navnet kandidater valgte. Og lukker den igen. Når jeg nu vil finde ud af, hvordan kønsfordelingen er blandt de valgte, så opretter jeg en ny forespørgsel. Helt som før, klikker på opret og forespørgselsdesign. Men denne gang trækker jeg ikke kandidaters stillinger ind, som vi har gjort nogle gange før. Denne gang trækker jeg forespørgselen ind, kandidater valgte. Jeg vælger altså at lave en forespørgsel oven på den forespørgsel, jeg lige har oprettet. At lave en forespørgsel oven på en anden forespørgsel er noget, vi tit gør, og noget, vi anbefaler at gøre. Vi kan gøre forespørgslerne meget mere overskuelige på den måde. Resten er lige til. Vi vil igen gruppere ud fra køn. Og vi skal tælle op. Jeg klikker på sigma-tegnet, og jeg ændrer gruppere efter til antal. Jeg kan godt vælge at gøre det faldende, men der er kun 2, så det gør ikke så meget. Og jeg kører forespørgselen. Nu ser vi, hvor mange der blev valgt. Og igen vil jeg tilføje feltet stemmer og tælle op, hvor mange stemmer mænd og kvinder fik. Jeg vil tilføje stemmer en gang mere, og denne gang undersøge, hvor mange stemmer de mandlige og kvindelige kandidater i gennemsnit fik. Tilbage til designvisning. Jeg klikker på stemmer igen. Denne gang ændrer jeg grupperer efter ikke til antal eller sum, men til gennemsnit. Og jeg klikker på kør, og vi ser resultatet. Hvis jeg kun ser hastegn, som jeg ser her, så er det bare et signal om, at feltet er for smalt, og så må jeg stille mig heroppe og trække eller dobbeltklikke. De mange decimaler ser ikke særlig kønne ud, men det er heldigvis nemt at få færre decimaler eller at fjerne dem helt. Jeg skifter til designvisning. Jeg går ned og stiller mig i feltet, hvor jeg gerne vil se færre decimaler. Jeg klikker på egenskabsark. Ordet står op i værktøjsbåndet. Og nu i feltet, der er dukket op, går jeg ind under format og vælger fast eller skriver fast. Og under antal decimaler skriver jeg det antal, jeg gerne vil have, eller jeg kunne vælge dem på drop-down-menuen. Og jeg kører forespørgselen, og nu er decimalerne væk. Jeg gemmer forespørgselen. Kandidater, valgte, stemmer, OK. Endelig vil jeg have de samme oplysninger for de valgte, der var spidskandidater, altså dem, der stod nummer 1 på stemmesedlen. Så jeg skifter til designvisning. Jeg trækker feltet kandidatnummer ned. Jeg kan bare trække det ned her. Under kandidatnummer indsætter jeg kriteriet 1, og jeg kører forespørgselen. I mit resultat behøver jeg måske ikke se et felt kun med 1-taller. Jeg går tilbage til designvisning og fjerner fluebenet ud for kandidatnummer og kører forespørgselen igen. Nu bliver feltet usynligt i datavisning. Til sidst gemmer jeg forespørgselen under et nyt navn.
filer, gem som, gem objekt som, gem som, og jeg kunne kalde den spids, kandidater, valgte stemmer og OK. Og jeg lukker den. Det var nogle eksempler på, hvordan grupperingsforespørgsler virker. Husk, at det er helt ufarligt at eksperimentere med forespørgsler. Vi ændrer ikke ved data i tabellerne med de typer forespørgsler, jeg indtil videre har vist.